Hej. I dag skal vi binde en narborflue. Ej, den kan, her, kan principielt også godt gå for at være en lille gedeflue. Jeg tror nok, geder skal tage den, hvis de tager den. Men den her er designet til arbor. Det er en chartreuse flue, som har noget vægt og et lille hoved og sådan nogle ting der. Så en super, super fed flue, som er bundet på Arex's, de her Trout Predator-kroge, som er nogle fede, fede kroge. Den er bundet på en 1-0, og vi kan lige så godt sådan set bare gå i gang. Det første, vi skal bruge, det er selvfølgelig den her Arex-krog. Og på den, så for at give den her noget flue noget vægt, så den får sådan en lidt mere jiggende gang og sådan nogle ting, så sætter vi lige et 4,5 mm tungstens hoved på. Farven er ligegyldig på det her tungstens hoved. Sådan. Øj. Det var et flyvs tungstens hoved. Det sætter jeg simpelthen bare ind over her. Krogen her er en 1-0. Man kan også binde den i en 2 eller en 4 eller en 2-0 for den sags skyld. Jeg tror også, den vil være fin som gedeflue i virkeligheden. Men det her, det er sådan, som jeg lige har tænkt mig at gøre det. Så tager jeg min tråd. Der bruger jeg Vevus' 50DN GSP-tråd. Den er dejlig stærk. Og det vi skal bruge til den her er sådan set ikke så voldsomt mange forskellige materialer. Men vi skal alligevel bruge nogle stykker. Det første vi skal bruge er sådan en grizzly, en sludrull, en Bart chartreuse marabufjer. Og når de sådan kommer ud af pakken, så er de sådan på grund af farvningen her, så er de sådan, klumpet en lille smule sammen. Men hver enkelt fjer i den her pakke er altså særligt udvalgt og i en fuldstændig fantastisk kvalitet. Så lige så snart man har kørt sin børste hen over dem, så får man børstet de her fjer fra hinanden, og så er kvaliteten på de her fjer altså uhørt god. Det koster selvfølgelig lidt penge at få farvet sådan noget marabufjer her og udvalgt dem og sådan nogle ting. Altså derfor er det her Bart marabu, det er en lille smule, eller noget dyrere end en almindelig marabu, men det er ed og mame også et fedt materiale. Så der tager jeg simpelthen lige sådan en fjer her, og så tager jeg og lægger min finger her på den ene side af fjeren. Sådan der. Fordi så kan jeg klippe hele vejen hen langs her, og så får jeg sådan set et perfekt bundt fjer til at lave min hale af. For det er nemlig det, halen skal være lavet af. Så har jeg det simpelthen herinde i fingrene, og så kan jeg lige samle det. Ja, det er klart, så går det selvfølgelig lidt galt nu, hvor det lige skulle være. Og sådan der. Så har jeg et bundt marabufjer her, som er sådan bart, og som har virkelig, virkelig meget liv i vandet, og som ser mega, mega fedt ud. Hvis man lige har lyst, så kan man lige børste det også, så man er sikker på, at alle de fjer her, alle de fibre her, de er børstet ud. Sådan der. Så tager jeg det. Får det til at ligge sådan, som jeg gerne vil have den. Sådan der. Så binder jeg den ned som hale. Og der kan man selvfølgelig selv bestemme, hvor langt man vil have den her hale. Jeg fortsætter lige med at binde op gennem det her, fordi det er sådan set fint nok. Så har jeg min hale her, af det her Bart marabu, som er den første del, vi skal bruge. Det jeg så gør uden på det her Bart marabu, er simpelthen, at der lægger jeg lige et andet materiale, som jeg ikke har brugt så voldsomt meget selv endnu, men som er sindssygt fedt. Det hedder Ribble Ice Fiber, og det bruger jeg til den her flue i den farve, der hedder, som er chartreuse. Og det er simpelthen sådan nogle lange, ret flashy fibre, som har lidt tekstur og sådan nogle ting, som skinner helt vildt fedt. Og der tager jeg sådan en bund her, og så lægger jeg det sådan, så det kommer til at ligge hele vejen rundt om, og hele vejen rundt om halen her, så binder jeg det fast, binder det et stykke med op, og så for ligesom at give den en tapering, så vender jeg lige det her bagud. Sådan. Så binder jeg det lige dobbelt fast. Så sidder det helt sikkert fast, og så går det ingen steder. Sådan der. Så har jeg min hale på den flue her. Noget Bart marabu, og noget Ribble Ice Fiber. Sådan der. Godt. Så for at lave en hurtig og en fed krop, så tager jeg noget Polar Reflektor Flash, som er sådan et stykke garn her, hvor der sidder en masse forskellige farvede ud fra, så det er faktisk det her, det kommer til at give en effekt af sådan et kunstigt hagelagtigt noget. Jeg kører et stykke op af krogen her, og så tørner jeg simpelthen bare det, lige holder det tilbage hver gang jeg tørner det. Det giver uden at blive for kraftigt, så giver det en fed fylde på fluen her. Og samtidig så bibeholder fluen sit sådan, hvad skal man sige, semi-transparente udseende. Sådan der. Det kører vi altså bare på med derudaf.
Sådan der. Så har jeg cirka en tredjedel tilbage, hvis vi regner... cirka halvdelen tilbage, hvis vi regner goldheadet med. Åh, skal jeg lige sørge for, at den bliver ved med at stå i fokus. Den er fin i fokus der. Cirka halvdelen tilbage, hvis vi regner goldheadet med. Binder jeg det ned. Klipper af. Sådan der. Holder hele herligheden tilbage, for lige bundet oven i det. Og så laver jeg faktisk en whip finish her. Og det gør jeg, fordi jeg vil gerne have mit goldhead, det ikke skal sidde helt op i hovedet, for der skal være en fishmask. Så sådan der får jeg strammet ned. Klipper tråden af, men den her belastning er altså rigtig, rigtig essentielt for fluen her. Fordi tit og ofte, så er sådan nogle arbor, de kan godt lide noget, der dykker og bevæger sig sådan lidt voldsomt og lidt vildt. Så binder jeg på den anden side af goldheadet her. Tungstenshovedet. Sådan der. Klipper af. Binder helt op til tungstenshovedet. Og så tager jeg det samme materiale, Polar Reflektor Flash, i rød. For at skabe noget kontrast. Og for at give lidt et brud med det her rent chartreuse udtryk. Sådan der. Binder vi den fast. Lægger noget bindetråd på, så det Polar Reflektor Flash her har noget at bede fast i. Sådan. Tørner jeg det. Folder det tilbage undervejs her. Det er som sådan ikke en særlig vanskelig flue at binde den her. Den kan varieres i det uendelige i farvetema den her. Kommer til at slippe, så den kommer til at sidde lidt forkert noget af det. Sådan der. Og det gør jeg så. Det kan man faktisk godt gøre næsten hele vejen op til øjet her. Jeg har lige et lille bitte stykke uden det røde her på. Heroppe ved øjet. Så binder jeg det ned. Uden at komme til at hænge fast i for mange af de fibre her. Det er ikke, at det kommer sig så nøje, fordi der er masser af gang og ragnarok i den flue her. Og den der klipper af. Folder hele herligheden tilbage, og så binder jeg lige lidt tilbage oven i det her. Så har jeg simpelthen sådan en flue her med lidt kontrast i forbindelse med det røde her. Og det jeg så gør, så tager jeg et nyt bundt Ripple Ice Fiber. Sådan der. Igen. Binder ind, sådan så det her det ikke ligger hele vejen ned. Det her det skal måske gå ned til lige starten af halen for at give den rette dimension og den rette tapering. Så tager jeg igen det her, der er vendt fremad. Vender jeg det om. Binder fast. Sådan, strammer ned. Yes. Så ser det rigtig fint ud. Så tager jeg et mere af de her grislige, jeg vil hele tiden kalde dem grislige, de hedder Bart Marabou. Og igen så får den lige en tur med børsten her. Sådan så det er helt sådan som det skal være. Folder lige den her tilbage. Binder den ned i spidsen. Klipper stumpen af. Og så tørner jeg den her marabou fjer som et hakkel. Og det er så afslutningen på fluen. Lige om lidt sætter vi sådan et Flyman fish skull på. Men udover det, så er det her afslutningen på fluen. Og det her marabou hakkel, det er rigtig, rigtig godt til at få givet fluen sit udtryk med noget spil og noget værk, og samtidig til at få fyldt den her Flyman Fish Skull helt ud. Og derfor er det rigtig, rigtig fint, vi har den der tungstenskugle også indenunder her, til sådan at belaste fluen med, så vi er sikre på, at den kommer ned. De er altså virkelig, virkelig i en sublim kvalitet, de her marabou fjer her. Sådan. Binder jeg den ned. Kommer til at flytte på stikket. Sådan. Så tager jeg en fish skull i 6 mm. Den passer meget godt til den her størrelse krog. Det er klart, hvis man laver den mindre, så skal man have en mindre fish skull. Hvis man laver den større, så skal man have et større. Som I kan se nu, så har jeg noget marabou, både i halen, som er utroligt levende.
Og så som fronthackle, så jeg får en flue her, som uden at være for, hvad skal man sige, som har noget volumen, uden at blive fuldstændig uigennemskinlig. Og ja, den ser bare fed ud, og den ser monster fed ud i vandet. Sådan der, klipper vi af her. Så tager jeg mit fish mask i 6 mm. Det ser sådan her ud. Så tager jeg lige og giver det noget sekundlim indeni. Så er jeg nemlig sikker på, at det sidder fast. Hvis man vil være helt sikker, så kan man lige putte noget bindetråd, foran hovedet her. Så er man helt 100.000% sikker på, at det ikke går nogen steder. Men det her, det plejer at være nok. Så skubber jeg det ind over, så det sidder der. Giver det sådan en fin afslutning på fluen. Når det så sidder sådan, som det gerne skulle nu, og limet fast, så tager jeg lige og putter lidt sekundlim i hver af de fordybninger, som er på de her Flyman Fish Skull til øjnene. Og så tager jeg nogle Lifelike øjne, som er en rigtig, rigtig, rigtig fed øjne. Der tager jeg to, og det her det er den, der hedder... Det er sådan orange. Sætter en på den ene side her. Sådan. Og en på den anden side. Bum. Og så har man sådan en chartreuse baitfish her. Perfekt størrelse til nogle arbor. I princippet kunne man måske også godt fiske noget i den stil her til nogle havørreder i natten eller noget i den stil. Men den her har jeg designet til at fiske arbor med. Og chartreuse er bare en fremragende farve til det meste. Sådan der. Et styk chartreuse arborflue. Tak fordi I kiggede med. Husk, der ligger selvfølgelig et materiale sæt inde på hjemmesiden, og hvis ikke du allerede abonnerer på kanalen, så vil jeg da blive meget glad, hvis du vil gøre det. Ellers så kig forbi webshoppen, der hedder fluebinding.nu, og så kan du finde den materialen til den her og til mange, mange andre fluer derinde. Som sagt, tak fordi du kiggede med, og knæk og bræk.